Ja, du sidst rundt. Uden med hånden, uden med hånden. Ja, med lunge. Kom, Hassan. Brug mod til at komme op. Arbejde. Ryk på bordet, så kom op. Kom op. Kom op. Hassan, kom op og stå. Ja, sådan. Sådan, rigtig godt. Og åndehug, Sassan. Åndehug. Sassan, stå bredt. Stå bredt. Stå bredt. Stå bredt. Bare træk dem ind. Træk dem ind. Yes. Træk dem ind. Løft den op. Yes. Kom og nøjde. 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 Tag en gildtid, så. Nej. Tag dem ud. Stå bredt, Hassan. Træk dem ud. Kom nu, Nolle. Yes. Tryk fra mig. Tryk fra mig. Tryk fra mig. Nej, ikke noget der. Tryk fra mig. Kom nu. Det er godt, Hassan. Få den hånd ud. Rigtig godt, Hassan. Arbejde din hånd ind under hans ben, Hassan. Nu burde jeg tage på, ja. Fælde mig rundt. Stop, Hassan! Det er godt, Hassan. Det kommer snart ud af. Hassan, svøm ind i ham. Højre ben ind under hans ben, Hassan. Svøm ind og tage af godt. Hassan, ser du godt? Sådan der! Kom så, Hassan! Kom så, Hassan! Stoffer! Her! Nej! Kom på, Stoffer! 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 Kom på,
Tjóðar þessum. Góð kjömbið þessum. Jó, kjöldið það þessum. Fuck him. Ja. Vinderen er med 3-0 Nikola Gosi Frontier.